Det er den 9. marts år 2005. Vi har fået en ny herre til, klar til seniorportræt. Og Ole, fulde navn. Det er Ole Jespersen, og jeg er født den 12. i 1933. Og hvor er du født henne? Jeg er født i Brønshøj, København, ja. Nordvestkvarteret. Og hvor er du boet? Jeg bor på Brandevej 46, oppe i skoven deroppe. Ja. Så skal vi lidt at vide om din far. Hvem er din far? Min far, han hed Laust Jespersen, og kom fra Skive, Salling. Jeg kunne lige have, hvornår han født? Han fødte den 12. i 1. 1901. Så går ud fra, at han må være død? Ja, han er død, ja, for 30 år siden. Ja. Og min mor? Årstal? I 1974. Ja. Og så skal vi have din mor? Din mor, hun hed Hertha Jespersen, og er født den 22. juni i 1905 på Møn. Og hun døde for i 1988. Ja. Husker vi lidt at vide om din fars og mors erhverv? Din mor gik jo hjemme, har jeg forstået på dig, men din fars erhverv? Ja, min fars erhverv. Min mor har som sagt været hjemmegård. Min far startede med at være forermester som ung menneske og rejste rundt på forskellige gårde. Og endte så omkring 19, sidst i 20'erne i Skovlunde ved København. Og det var ved landbrugskrisen, så han kunne se, at der var ikke nogen mulighed for at blive selvstændig. Så ejeren af gården var direktør på enheden, mælkeriet enheden i København. Og han tilbød min far en plads som mælkekusk, da han var ved at skulle giftes. Og det tog han imod. Så han flyttede til København fra Skovlund af i omkring 1930. Og hvor kom de til at bo i De fik en lejlighed i Brønshøj i svenskelejren. Hvad er svenskelejren for noget? Ja, det er det sted, hvor svenskerne de lå i 1658 og belejrede København og kunne skyde ind over bakkerne ind over København. Og vejen hedder stadig svenskelejren, og jeg har også hørt, at der skulle være en lille mindestue eller museum fra den tid der. Det er der også derude, ja. Ja. Det er, svenskelejren ligger foran Bellahøj Skole. Det havde I jeres lille hjem, eller hvor meget plads havde I? Ja, vi havde en toværelses lejlighed, og jeg sad op og kiggede ud af vinduet. Det første, jeg kan huske, det var, at der kom en stor gravko, og så pustede graven sig ned i jorden. Og det blev så til Bellahøj Skole, og der har jeg været 3 år gammel. For allerede et år efter, så flyttede vi til Utterslev, fordi min lillesøster var kommet, og så skulle vi have en større lejlighed. Vi fik en treværelses. Ja. Når du har fået en lillesøster, så må du altså også, må vi lige tage den fra den ende af. Ja. Hvad søskende har du, Ole? Ja, jeg havde en storebror, Leif, som var født i 1928. Og så havde jeg en... Nu havde sommeren, du så... Ja, det er død. Han døde for... Ja, der var cirka 60 år. Ja. Og så havde jeg en søster, som var født i 1936. Hvad hedder søster? Hun hedder Kirsten, ja. Og hun døde for 2 år siden. Hun har boet i Schweiz i mange år. Ja. Og så har jeg en lillebror, der hedder Kai, som er født i 1941. Han bor oppe i Ishøj i Vestervangskvarteret. Ja. Og der havde altså en meget lille lejlighed til alle mennesker der? Ja, vi var 3. Vi flyttede derfra, da min søster blev født, da hun var 1 år gammel. Og så følte vi ned til Utterslev, som lå cirka 1 kilometer derfra, i en treværelses lejlighed med kakkelovnsvarme og et lille toilet kun. Men ja. Vi boede ellers godt. Så må vi tilbage til din fars arbejdsplads. Hvad indebar det at være mælkekusk? Ja, det dengang. Dengang det indebar, at man havde hest, en vogn med 1 eller 2 heste for. Og der var cirka på enheden var der cirka 100 heste dengang. Og de fik jo heste hjem fra landet af hele tiden, og fordi de blev slidt op. Og min far fik gerne dem hjem, der kom ud fra græsmarkerne af, og så skulle han tilkøre dem ud i det kvarter, hvor han solgte mælk. For det var et vildt kvarter. Jo, fordi din far arbejdede på landet? Han arbejdede på landet før, og så var han vant til at køre med hest. Ja. Og min far havde 4 medhjælpere, der havde en cykel hver, og det var unge mennesker der fra 16, 17, 18 år. Og de havde et net på hver side af styret, og så kørte de ellers rundt og sat mælk til de forskellige, både opgang også og ved villaer, ikke sandt, ikke? Og så jeg kan nævne så et kuriosum, at den mest prominente kunde, vi havde, det var Fyrtårn og Bivognen. Det var det gamle berømte skuespillerpark. Ja. Og det var Fyrtårn, vi leverede mælk til. Han boede i et hus, hvor der var indhegn, som man skulle trykke med en knap for at komme ind af elektrisk. Det var meget specielt. Var han mistænksom eller bange? Nej, men han ville bare ikke have folk rendende. Man kunne gå op på gaden og kigge ind i hans have. Havde din far så nok med at udlevere mælk til de unge mennesker der?
Eller gik han ind selv? Nej, han gik ikke ind selv. Han stod og førte regnskab, for han var provisionslønnet, så han skulle føre regnskab med flasker og sende regninger ud til de forskellige mennesker også. Så han stod og regnede hele dagen, og så kom medhjælperne på cykler hen til mælk, og så supplerede de op. Og så han havde et mægtigt regnskab med flaskeregnskab og alt det der. Var det nu, der var godt lønne? Ja, det var godt lønne, for at sammenligne arbejderne på enheden, der gik derhjemme, de fik 60 kroner om ugen dengang, og min far han havde 100 kroner om ugen, så vi hørte til de velstillede arbejder i 30'erne, kan vi sige det, gjorde, for vi havde råd til at rejse på ferie, både til Jylland og Møn, 2-3 gange om året. Du siger ikke med Yorker og Sydamerika? Nej, det fandt ikke dengang. Det var store ting at komme til Jylland. Det tog jo også 12 timer at komme op til nord for Skive. Det var så, fordi din far var produktionslønnet der, og gjorde godt, han havde en god indtægt. Ja, det var derfor, han havde en god indtægt, og var sådan set glad for det. Men så kom mælkeordningen i 1941. Det betød, at København blev opdelt i distrikter, så der kun måtte handle et mejeri i hver distrikt. Før den tid, der handlede en 4-5 mælkerier i samme distrikt. Enigheden og Solbjerg og Trifolium og hvad det hed. Og så skulle der pludselig afskediges nogle mennesker, og så dem, der meldte sig frivilligt, de kunne få et gyldent håndtryk. Det vil sige 1.000 kroner i erstatning per år. Og da min far havde været der en 10-12 år, så fik han maksimum 10.000 kroner. Det var en formue, faktisk. Ja, det var en formue. Det var det i forhold til årslønninger, tror du? Det var 2 årslønninger dengang. Ja. Det svarer til 500.000 i dag næsten. Ja. Det svarer til 500.000 i dag. Vi stopper der, nu vi går lidt hurtigt frem, jo. Ja. Fordi du må jo også komme i skole der, inden I flytter. Ja, jeg kom i skole i 1940 og startede på Frederikssundsvejens skole. Og det var 9 dage før tyskerne kom. Og jeg kan huske, det jeg kan huske mest fra de første dage, det var, at min far kom hjem og fortalte om morgenen, at tyskerne var kommet. Det var meget sjovt for dig, ikke? Jo, jeg tænkte nu, de skyder ind i byen, sagde han. Ja. Og så tænkte jeg på, det skal blive spændende at komme i skole og høre, hvordan de skyder omkring hjørnerne. Ja. Og jeg blev så skuffet, jeg hørte ikke et eneste skud der, hvor jeg skulle i skole. Nej. Men som sagt, jeg gik i skole i 2 år på Frederikssundsvejen, og det var jo sådan set en mærkelig skole, i mine øjne. Blev vi afstraffet derinde? Ja, altså vi bare får, der var et spanskrør, som vi brugte i hver time. Bare man snakkede sammen, så op og stramte buk, og så fik man et svip af den. Og da vi skulle skifte klasse, så kom han klasselæreren og viste os et spanskrør, der var 15 cm længere. Det skulle vi bruge i anden klasse. Hvor det blev lidt større. Ja, og i 3. klasse, jeg nåede lige at gå 14 dage i 3. klasse, der kom han med det 3. spanskrør, det var blevet lidt længere. Ja. Og det var sådan, efter hver frikvarter, så var der en halv til stykker, der blev stillet op ved muren, og så fik de 2-3 slag af spanskrør efter det. Og så var skolen delt, der var jo en pigegård og en drengegård, og der var, det var mærkeligt, altså, der var ingen, der havde noget. De sad på hver sin side. Men jeg synes jo, det var meget normalt. Ikke før jeg kom til Ishøj, og så var der hverken noget, der hed spanskrør, og der gik drenge og piger i samme klasse. Nu går vi lidt for hurtigt frem igen, Ole. Ja. Vi må tage lige den orden, der er her. Det var også meget sjovt ting, du har fortalt, og det skal vi lige tilbage med hestene der. De havde jo en masse gødning derinde med alt det. Ja, altså, alle hestene inde på enheden, de blev strøget i tørrestrøelse. Og der var det sådan... Til at suge fugtigheden. Til at suge fugtigheden, ja. Så de skulle være pæne blanke. De kunne ikke være våde, når de kom ud i byen til det. Og så derfor så fik hver mælkekusk, for de havde jo kunne lige have næsten alle sammen. De fik lov til at få sådan en helt læs hestegødning med iblandet spagnum til at drysse deres kolonihaver. Det var virkelig godt. Det bevirker også, at min far havde nået både på første præmie og ærespræmie i kolonihaveforbundet, dengang han havde kolonihave, så det var noget, der gode godt i have. Ja. Så er vi klar til at tage til Ishøj. Jamen, din far fik så det her utroligt gode, gyldne håndtryk. Hvad gjorde han så? Ja, så kørte han rundt i vinteren i 1942 og så på ejendommen. Og jeg gik jo og glædede mig, fordi mine kusiner og fætter på Møn og Jylland, de gik jo kun i skole hver anden dag. Og jeg gik jo i skole hver dag i København til at tænke på, at nu skal jeg sørge for, at jeg kun går i skole hver anden dag. Og da han så endelig besluttede sig for at købe ejendommen i Ishøj, så viste det sig, at de gik i skole hver dag. Hvor købte han ejendommen her i Ishøj? Han købte ejendommen på, det ligger lå på Ishøjvejen og hedder Tjørnholm. Og det ligger der før? Den ligger stadigvæk. Den ligger i hjørnet. Ved opkørslen fra motorvejen, ved ramperne der. Der ligger den gennem det hullet der. Den er ikke til at se rigtigt for... Det er ikke rigtigt at se for træerne i hvert fald. Der er træer rundt omkring. Det var altså ud til den gamle Ishøjvej? Ja, vi havde 200 meter op til vejen. Ja. Som, ja.
ejendom. Var det en moderne ejendom, vi flyttede ud til? Nej, det var en meget gammel, elendig ejendom. Den var udstykket 100 år forvejen for Højjørngård, og det var stråtag, og det var bindingsværk, og det var ved at skvalt sammen alt sammen, mere eller mindre. Hvem boede der? Kort? Der boede Jens Pedersen og Anna Pedersen, og det var et ældre ægtepar, som havde taget den tilbage i tvangsaktion. Og de kunne have ikke gjort noget ved den. De var manden, han var smed, og konen havde kun ét ben, så de kunne ikke rigtig passe ejendommen. Fortæl lige kort om, hvordan hun havde mistet ben. Det er en dramatisk historie. Ja, fru Pedersen der, Anna Pedersen, som hun hed, hun havde mistet benet som 17-årig ved at have stukket ned i cylinderen på et tærskværk, og så var det blevet klippet af. Og så skulle hun jo have en... Der har ikke været nogen sikkerhedsrepræsentant til det. Der var en sikkerhedsrepræsentant dengang, og det kom med heller aldrig nogensinde inden for. Nej. Og så fik hun sat ben af og fik så et kunstigt ben. Det var nu ikke af træ, det var nu af læder, for jeg har set det. Men hun skulle så have et job, så hun kom ud som husbestyrerinde som 20 år til cirka 20 år til Tjørnholm, for der boede en gammel ungkarl der, som var enbarn, og hans mor var lige død, så han skulle have en til at lave mad. Og så, det var ret almindeligt dengang, og så fik man husbestyrerinde, og så fik hun kosten, og så kunne hun ellers lave mad. Penge var der ikke noget af dengang. Men senere hen forstod på det, hun blev gift og fik et barn? Jamen så døde ham den der ungkarl lige, og så overtog hun ejendommen. Nej, da hun kom til Tjørnholm, havde hun et barn med, en der hed Svend. Og hvordan hun var, det er hun har ravet til sig undervejs. Det må vi gå fra. Ja, men så blev hun så gift. Så solgte hun ejendommen, da den unge kæren døde. Jens Slagelsen, tror han hed. Og så flyttede hun til Gøderup som husbestyrerinde for en smed, som blev enkemand. Og så var hun der nogle år, og så måtte hun tage ejendommen tilbage på tvangsauktion. Og så flyttede de til Ishøj der omkring 1930, hen ad smeden. Og der fik hun så en søn, der hed Ip. Ip, ja. Ja. Som var gået i skole sammen. Han tror, han er fra 1930. Ja, som blev elektriker. Ja. Vi skal lidt mere videre om ejendommen. Det. Hvor meget jord var der til? Eller er til? Der var til. Oprindeligt havde der været 14 tør land, men så havde de solgt 2 tør land fra et par år i forvejen til en lille frugtplantage til en gartner, der hed Lærkenfeldt. Han købte i året senere Trangild skole, da skolen blev nedlagt. Men da vi overtog den, der var der godt 12 tør land til. Og det var god jord, som kan man sige, landbrugsmæssigt set. Men det var meget dårligt passet. Der var så meget kvikgræs, så det kvalte korn de første år. Det kunne din far da ikke nære sig ved. Han havde jo hentet et job også. Ja, allerede. Vi kom der som sagt ud i april. Og allerede det første år til nytår, der blev en mælkekusk. Hvad vil det sige? Han hentede mælk hos gårdejeren. Han startede i Trangild og ved Dysagergård, og så op til Nordmorsgården og helt op til Ishøj Landsby. Og så afleverede han det på Ishøj Mejeri, som kørte for fuld kraft dengang. Det var det, der lå på Pille Møllevej nummer 4? Ja. Eller ligger der den ligger der? Bygningerne ligger der stadigvæk. Og den tur, den havde han i 2 år. Så han kørte hjemmefra der ved 6-tiden om morgenen, og så kom han hjem igen, når klokken var 9. Ude lørdag søndag altid? Lørdag søndag hver dag. Og når de havde mælket køerne, så kørte han hjemmefra, og så kom han hjem igen der ved lidt i 9. Så havde min mor så fodret dyrene og sendt også i skole. Ja. Hvordan var der elhår? Centralvarme? Nej, der var ikke. Da vi kom til Tishøj der i 42, der var der ikke el, og vi var vant til el i København. Klar. Og vi skulle straks have el, troede vi. Men da elektrikeren kom, så fortalte han, at vi skulle bruge 30 kilo kobber. Altså, der var ikke ledninger på vejen? Nej, der var ikke ledninger. Vi skulle have dem op fra landvejen af, så vi skulle have 200 meter luftledninger ned. Og skulle man selv skaffe kobber? Selv skaffe kobber. Det var under krigen, det kunne man ikke skaffe. Men kunne man skaffe 30 kilo kobber? Så kunne man skaffe det? Nej. Vi havde en grukedel, den løftede vi op. Den vejede 6 kilo. Ja. Og der er ikke var til at... Man kunne købe den på det sorte børs, men det var så dyrt, så det havde vi almindelige mennesker ikke penge til. Så vi måtte klare os med, vi fik tildelt petroleum, og der havde vi cirka til 14 dage hver måned til at tænde ind i stuen og til at, i standen. Det var altså stadigvæk rationeret, det er 647? Vi startede selvfølgelig i 42. Men så måtte vi bruge karbidlamper, når ikke vi havde mere petroleum, og det var mit job hver dag, når vi kom fra skole, så rense karbidlamperne og fylde karbid på. Og der kunne, sådan, når vi tændte den der lidt sent, så kunne vi holde den gående til 8:15 om aftenen.
Så var der ikke mere karbid på, og så måtte vi gå i seng. Lugtede det ikke, jeg tror det? Jo, det lugtede en lille smule. Og så havde det sådan et meget skarpt lys. Det var ikke godt for øjnene. Men der var også cykellygter, de var også med karbid. Ja, men dem kan jeg ikke huske. Nej. Det er så før min tid. Der var nu med, at din far skulle dræne jorden. Det var vandlidende områder. Det var jo, altså i jorden var jo var vandlidende, kan man godt sige. Det var sådan, at alle gårdejerne på det tidspunkt fik drænet deres jord. Og, men min far, han ville godt spare de penge selv, så han drænede hver vinter. Og det, jeg hjalp ham. Jeg tog det øverste spadestik, og så tog han de næste spadestik, det nederste spadestik. Og vi tog sådan en 2-3 grøfter hver vinter, eller 4, ligesom hvor meget vi nåede. Kunne han klare det selv, eller blive nivelleret ud med hånden? Ja, han klarede det selv. Ja. Han startede med... Der var, han er løber, det er jo det bedste. Og det var så vandlidende, så det første år, der havde vi roeren dernede, hvor jeg bor nu. Og der kunne vandet ikke komme fra, der måtte vi låne en hest op på Højørngård. Og så havde vi 3 hest for kanen, så kørte vi roer hjem i kanen, så meget plader var der. De gamle der stive vogne, de skar igennem jorden, og så vi kunne slet ikke have ro. Så vi kørte hjem i kanen det første år med 3 hest for. Så slemt var det dengang med vandet. Ja. Så det var ikke sjovt. Men din far drænede sig hele vinteren? Ja, vi drænede sig hver vinter det år, og blev faktisk ved i mange år til, der var et stykke. Og jeg har selv gjort hjemme hos mig selv også på det stykke jord, jeg fik fra ejendommen. Ja. Der har jeg selv lagt det på rørene også. Der var noget med, I gjorde det også i forbindelse med Harry Espersen. Hvor boede han før henad? Harry Espersen, han boede oppe på Smågården. Det var vores nabo mod nord hele vejen. Og han var kommet et halvt år før os. Og han fik så drænet sin samtlige 40 tørre land på én gang. Jeg har forstået, at I har dårlige heste, dårlige husdyr, både ham og jer. Ja, altså han havde 2 heste, og 2 store heste, og vi havde 2 små heste. Så da vi skulle pløje grøfterne til, så kørte jeg med de 2 små heste, vi havde på den ene side af grøften. Og han kørte på den anden side, og så kørte vi der hver dag, når jeg kørte på skole, at vi pløjede grøfter om lørdag og søndag, hvor vi pløjede. Man skulle altså grave det op, og så kunne man pløje det meste dernede? Man pløjede det hele ned igen. Altså leder selvfølgelig for? Ja. Man pløjede, altså man havde sådan et langt hamstøj, så der gik tværs over grøften, og så gik der et spand hest på den ene side, og et spand hest på den anden side. Og så Harvey, som havde de største hest, han havde jo plovene, så vores hest skulle kun trække en lille smule de 2 små. Ja. Og så pløjede vi grøfterne til det alle sammen. Og det gik upåklageligt. Det var jo fint samarbejde. Ja, samarbejde, ja. Nå, vi må lige have op i Ishøj Skole og høre, hvad det er for noget. Nå ja, så. Det hedder for øvrigt. Hvad hed det? Den hed Torslund Ishøj Centralskole, og var som sagt bygget 2 år før. Min klasse startede som første klasse i 1940. Så jeg kom der til i begyndelsen af 3. klasse, jeg havde 14 dage efter, at det var startet. Og det var en parkfuld ting at komme i skole i Ishøj. I fik ikke test deroppe? Nej, jeg så, der var altså, og altså, ligesom man blev forældre mere som mennesker i Ishøj skole. Jeg ved ikke, altså, der var helt andet. Det var helt mærkeligt at kunne se, at man kunne have en skole uden at spanskrøret var i brug. Og så havde vi ikke så mange timer heller, som vi havde i København. I København havde vi 5 timer hver dag, og i Ishøj, der kunne vi klare os med 3-4 timer. Ja, I har flere fag i København, ikke? Jo, vi havde, og så havde vi... vi havde også lidt flere timer til de forskellige ting. Det havde vi sådan set. Og så brugte vi også allerede... Dengang var der både tandlæge og skolelæge i København. Det var der jo ikke i Ishøj. Det brugte man også tid på. Så det var altså en pragtfuld ting at komme til Ishøj skole. Kunne du følge med? Ja, altså nu har jeg... Jeg hørte, du var dum. Ja, det var frøken Larsen, som mange kender, og hun var bare stamme. Og hun sagde til mig en dag... Rigtig gammeldags, ikke? Jo, rigtig gammeldags pædagogik. Ja. Ja. Alle skræk lige mig. Alle de gamle koner, jeg har mødt igennem tiden, de rystede, når de hørte frøken Larsen. Og hun var også bare skår over for mig, fordi jeg var sådan set ligeglad med at gå i skole. Det var sådan noget, der skulle overstås. Det var mest frikvarteren, der interesserer mig. Så hun sagde til mig en dag, jeg stod op, blev kaldt op til katheder, så sagde hun, du er så dum, så de godt gøre på dig i København. Ja. Men det ved vi andre jo. Ja. At du ikke er, for du har blandt andet fået nogle flidspræmier. Ja, hvad er det for noget? Ja, det var, der boede en gammel mand oppe i Ishøj, har de fortalt. Og han kunne godt lide drengene, så han døde så, og han var ungkald, så satte han værdien af sit hus til et legat, der blev uddelt til 2 flinke drenge hvert år. Det var et beløb. I vores dage er det jo meget lille, men dengang der kunne man da få et par fodboldstøvler for dem. Jo, beløbet... Dengang var der beløbet, men i dag, der er det jo æren. Det er jo der, det er ligegyldigt, det er æren, ikke? Dengang var det både æren og beløbet, for jeg kan huske. Da jeg fik den første gang, der kørte jeg hjem og hentede vores købekort, som vi havde dengang. Og så skulle jeg det Tostrup have på nye fodboldstøvler. Ja. Der var nøjagtigt til på fodboldstøvler. 26,52 kr. Senere hen i din skolegang, hvordan blev det så forholdet til frøken Larsen? Det blev fantastisk godt.
Hun opdagede, at du kunne godt. Jeg kunne godt, og så derfor sagde hun altid til mig, når man er dygtig i klassen, kan man tillade sig mere på pladsen. Ja. Var der også noget, at du skulle banke de andre drenge? Altså, I skulle lige have lavet deres territorium der, ikke? Ja, det er da jeg kom fra København af til Ishøj, der kommer jeg op, og så siger jeg, hvor skal du gå i skole, stod der to, Adolf og Poul stod der. Jeg skal gå i 3. klasse, så er det sammen med os. Ja. Og vi slog den første dag, der slog sig alle frikvartererne. Og så var vi gode venner den resten af den tid. Så var I markeret? Ja, markeret, ja. Ja. Ole, der var noget dengang, der hed 4H, for nu er du medlem af. Ja, det var jeg faktisk, fordi jeg jo har altid skulle være gartner, lige fra jeg blev født der, kan man sige. Det har altid været meningen, at jeg skulle være gartner. Så jeg fik ret hurtigt en have hjemme hos min far på ejendommen, hvor jeg dyrkede grøntsager, fordi det var den eneste måde, at jeg havde mulighed for at få lidt lompenge. For vi havde jo, ved siden af, at vi havde landbrug, havde vi også grøntsager, som vi frilandsgrøntsager, som vi leverer til Gamle Grøntorv. Og så fik jeg en have også, og fik sendt nogle varer med os, og det var mine lompenge. Og så kunne man melde sig ind i 4H. Vi må lige høre, hvad er 4H for noget? Det er hånden, hjerte og hjælp, det er med dårligt hus, men det er altså en ungdomsafdeling inden for husmandsforeningerne. Og der meldte man sig så til, og så kørte vi rundt, kom en konsulent ud og så på haverne, hvordan man passede dem. Og så hver sommer, så samles vi alle sammen fra København, Roskilde var det. Så samles vi, og så kørte vi rundt og så de forskellige haver i Havdrup og Gastrup og Toreslund og Ishøj. Og fik præmier eller et eller andet? Ja, det sluttede mere om efteråret. Så var der en efterårsfest op på Hotel Rora op i Roskilde, højskolehjemmet tror jeg det dengang. Og så var der teaterforestilling, og så blev der uddelt præmier på 10 og 20 kroner sådan til. Det var sparekassebog til de forskellige sparekasser i Roskilde omegn. Det var meget god opdragende virkning. Ja, det var en god opdragende virkning. Og så samtidig var det teaterforestilling. Jeg kan huske, at jeg har set Erasmus Montanus første gang deroppe. Lad det være. Ja. Hvordan blev der, hvem har opdraget far eller mor? Eller? Ja, det var dem begge to, kan man godt sige. Altså, jeg var så heldig stille, at jeg havde respekt for min far, så der var ikke så meget opdragelse. Du bare sige det til dig? Jeg bare sige til mig en gang. Ja. Der var ikke nogen grund til at gentage det. Det kan også være, at du var en sød dreng. Nej, det var ikke dig. Nej, det var jeg ikke. Vi må tale lidt om egnen, I boede på der. Hvad naboer havde I der? Ja, altså vores nabo mod syd, det var Højhjørnegård, og der boede Christian Hansen og Maren. Og Christian Hansen, det er den nuværende... Ja, det var det en gård? Det var en gård på 30 tønder land, og det er den nuværende kommunaldirektørs morfar og mor, der boede der. Men han var ikke opfundet endnu? Nej, han var ikke opfundet endnu. Nej, det var... En 4-5 år hans før. Hans mor var ikke engang gift endnu. Nej, hans mor var ikke gift. Det er den historie, vi godt vil høre. At moren blev gift. Nå, moren blev så... Altså datteren af Maren, du var. Maren, ja. Det var altså Oves mor. Hun blev gift i Ishøj Kirke i 1945, det år krigen holdt op. Der var gode taxamuligheder. Nej, der var ikke nogen. Det eneste, for at komme til kirken, så måtte vi jo køre hestvogn. Og vi havde en jagtvogn derhjemme, så jeg kørte min far og mor derop i den. Og så der var kun én taxa, og det var til... Det var til Maren og Gunnar. Så jeg lå og kørte gæster fra Ishøj Kirke ud til Højhjørnegård, hvor de så skulle holde bryllupsfest nede i laden, for det skulle ske inden høst. For så havde man dækket til nede i laden med præsendinger, og så holdt man store fest dernede. Sådan var tiden dengang. Det er et meget godt tidsspil, ikke? Jo, det er sådan set. Det er det altså. Ja, altså. Og naboerne også hjælpe hinanden, ikke? Ja. Og så med de muligheder, der var. Ja, sådan var det. Vi hjalp hinanden meget. Vi skal lige have de andre kortvarige andre naboer, der var dengang. Nord, det var som sagt Harald Esmussen. Og den ligger der i dag. Den ligger den dag i dag. Og hvad er der ude på den gård? Der er Ishøj Kunstforening. De har overtaget den ejendom der. Og mod vest, der boede Jens Peter Sørensen og Marie Sørensen. Baldersbækgården, den er revet ned for nogle år siden. Og så havde vi mod øst, det var Brandevej, hvor jeg bor nu. Ja, det var de gamle landsbyvej til Trangild. Fra Trangild til Ishøj landsby, så var nu afbrudt, hvor jeg bor. Det var vores fire naboer dengang der. Vi må gå lidt længere frem der. Ja. Hvornår blev du, du gik i skole og klarede alt det der, ja. Og så skulle du konfirmeres. Hvornår blev du det? Jeg blev konfirmeret i 1948. Min klasse blev konfirmeret i 47, men jeg var kommet for tidligt i skole, og dengang var der ikke noget, der hed 8. klasse, så... Man måtte gå 2 år i 7. klasse, og så havde det samme bøger 2 år i træk. Og så jeg blev konfirmeret som sagt i 1948.
ved Pastor Nygaard. Og så var du så klar til at gå i livet? Ja, så oprindeligt havde det altid været meningen, at jeg skulle være gardner, og havde også fået en læreplads oppe hos Steffensen, men på grund af sommeren 47, hvor det var den varmeste sommer i det 20. århundrede, så vidste jeg alting. Så jeg skulle pludselig ikke være gardner, nu skulle jeg være landbrugskonsulent, og så skulle jeg have 3 år på forskellige lærepladser. Og det bevirkede så, at jeg var allerede den 1. maj 1948, der var du altså knægt på 14 år, der. Ja, der rejste jeg til Ringsted ned på en gård på 140 tør land, og skulle have det første år som et landvæsenselev. Jeg håber, dine børnebørn de ser det eller hører det her. Det gør de, kommer det til. Nå. Og der var jeg et år, og fik verdens bedste plads. Hvorfor siger du den verdens bedste? Jo, fordi vi var 4 unge mennesker og 2 piger, og vi blev behandlet fantastisk godt. Jeg kan huske, jeg var meget spændt den første aften, jeg kom derned, og tænkte, hvad ender det her med? Og så sagde jeg til Leif, som havde været der i halvt år, jeg er meget spændt på det her. Så det skal det ikke være. Det er verdens bedste plads. Det er lige fantastisk, en dreng på 14 år siger det, ikke? Jo, det er sådan. Ved du ikke hjemme? Nej, det gjorde jeg faktisk ikke. Nej, for jeg havde så godt. Jeg blev behandlet så godt af de der piger, både pigerne og kalene. Og så på gården var der jo 6 børn. Nå. Hvor den ældste var et år yngre end mig, så vi spiste alle sammen ved et bord, 13-14 mennesker hver dag. Så der var altså... Der var gang i køkkenet. Ja, det skal jeg love for. Nå, så havde du rejst derfra og havde forskellige andre... Ja, jeg var rejst til Haslev ved Broby og var 2,5 år. Jeg blev så glad for at være dernede, så jeg blev nede 2,5 år. Og så rejste jeg derfra til Fyn og var 5 måneder på Aalborg Gymnastikhøjskole. Og så blev jeg derovre... Det er den berømte Niels Ja, der er Niels Bug, ja, der var jeg over sammen. Der med Jørgen fra Isergård og Peter fra Strandgården. Vi tre var det andre lokale med det. Ja, vi var 3 den vinter. Og så blev jeg på Fyn, for nu skulle jeg se lidt af Danmark. Og så tog jeg til Assens og var på en gård på 200 land der, og var forkaldt der med i en folkestue. Du var 18 år og så forkaldt? Ja, jamen, jeg var 19. Nå, ja. Ja. Ej, jeg var så heldig stille, at da jeg var i Broby, der døde gårdejeren, og så sønnen, som ellers var forkald, han overtog sig gården. Så sagde han til mig, du skal være forkald her, selvom jeg kun var 17 år, det kan du sagtens klare. Og derfor havde jeg en anbefaling med fra Broby til Assen, så den var så god, så den. Ja. Og der sagde jeg så ved en folkestue med 7 kalve, var ved 3 på hver side, og så mig ved bordenden med en ringklokke til kokpigen. Skulle du så ringe, vi skulle have... Ja, næste ret. Ja, når du skulle tage sig af bordet. Ja. Så det var, jo, det var en, ja. Og så, du må fortælle om, de var ret snavse der. Ja, altså, de var, jeg kan give et eksempel på det, da jeg kom til Assen og skulle søge pladsen. Så, det rimer Assen og pladsen. Assen og pladsen, ja. Der mødte jeg en jernbanemand ude fra Assen station, og så siger jeg skal ud, kan du sige mig, hvor marinen der ligger? Så kiggede han på mig, og så sagde han så, du er da for pæn i tøj til at søge plads derude. Ja. Bare for lov, siger jeg så. Ja, det er nogle værre rødder, der er det udsatte. Nå, tænker jeg så, det bliver da spændende. Og rødder var, ja, men de vasker sig, de gik ind med gummistøvler, og de skifter ikke tøj sådan undtagende, når ikke de kunne hænge på dem mere. Jeg kan huske den første aften, der jeg havde været vant til at klemme om, når jeg efter dagens gerning, så jeg også inden jeg gik ind og spiste. Men da jeg kom ind i folkestuen, der sad der 6 kærlige i deres beskidt tøj og sad og spiste, og sagde, skal du i byen, sagde til mig. Nej, sagde jeg er bare vant til at vaske mig og klemme om, når jeg, ja. Så det, men det var, men ellers, det var, ja, de var, den sommer gik jo godt dernede med. Ja. Nu er du ved at komme i den alder der, hvor du begynder at se, at der er nogle damer der. Ja, det var så heldig stille på Marien. Godt, du siger de ord der. Lige heldig stille. Ja, det er godt, du siger det. Ja, på Mariendal, der var en stuepige, der hed Lille, og hun sagde, at vi allerede kakao på mig den dag, jeg var nede og søge plads, hvor datteren havde fødselsdag. Så... Vi kom nok til at kigge lidt for mig på en anden, så det endte jo blev jeg. Senehen, det blev dit livs udkort, ja, der. Ja. Nå, men vi venter lige med at præsentere Lille til at blive gift der. Ja. Hvad så? Så rejste jeg var på Mariendal et halvt år, og så rejste jeg videre til Nordfyn, til Brændrup, var det et halvt år. Ja. For jeg skulle se lidt af Danmark. Videre. Og så efter Nordfyn, så rejste jeg til Ledøj. Ledøj her på Sjælland? På Sjælland, ja. Kom ud på Øbakken, det var på en gård, også på 200 tons land. Og der var jeg med at starte den sommer der, lige at smøre om idrætsforening. Der var ikke nogen idrætsforening derude, så der gik hele sommeren, al min fritid, sommeren 53, der gik med lige at smøre om idrætsforening.
Og vi har været holdt 53 års jubilæum, som sagt, for et par år siden derude. Den kører bedst, ja. Det kan være stolt af. Ja. Ole, så må vi tilbage til Ishøj. Ja, så ved her, det efter 53, så kunne jeg se, at der var ikke landbrug. Det var nogle mærkelige noget, og jeg vidste ikke rigtigt, hvad jeg skulle foretage mig. Så. Du har kommet lidt i tvivl om dit, ja. Fag, om dit fag. Og da jeg så var kommet tilbage igen til Sjælland og så alle gardnerierne, så tænkte jeg på, det er sgu da gardner, der ligger i blodet. Så jeg startede med at komme op på Mærlegården i Ishøj, som gardneriarbejder i sommeren 54. Ja. Og der var jeg op i sommeren 54, inden jeg kom ind som soldat i efteråret 54. Vi skal lige have et kort vej med soldat. Hvor var du henne? Jeg lå i Avedøre, lejren, og startede i Avedøre og kom til Ringsted, også på AB, altså var til Rigs Befalingsmandsskole kort tid, men kom derfra til militærpolitiet, og var det sidste år lå jeg i militærpolitiet i Danmark. Var det en god tid? Det er den bedste tid, jeg har haft. Som det halve år på Aalrup og det halve år på skolen, på MP-skolen, det er de to bedste år, jeg har haft i mit liv. Jeg var med til, MP var jeg oprettet for den danske kommando i Tyskland, men det skulle hjem til Danmark, så derfor var jeg det første hold, der var med til at forberede overgangen fra militærpolitiets til Danmark, hvor vi skulle vise, hvordan vi så ud. Det var ikke, der kendte MP dengang der. Så det var virkelig god tid der i. Og samtidig så brugte jeg mine vagter til at tegne huset, hvor vi bor i nu, der lå militærpolitiet. Ja, nu kan vi stoppe det med militær. Hvor fik du grunden fra? Ja, grunden, den købte jeg min far, for jeg havde fået min svoger på Fyn havde bygget en landarbejderbolig, og det hed så, at de skulle ligge ude på landet, de landarbejderboliger. Og der kunne man få nogle billige lån. Skulle det også være en vis størrelse? Eller? Ja, det skulle være på 1000 kvadratmeter. Og ja, grunden. Grunden, og de to tredjedele skulle anlægges og vedligeholdes som havestol også. Og så var der nogle servitutter, at man, ja, altså de kom hver tredje år, så om man passede det. Og så fik man nogle fantastisk gode lån. Jeg vil høre, Ole. 40%, de skulle forrentes med 4% om året, og 60%, de var rentefri. Ja, det er som i dag næsten. Ja, det er næsten som i dag. Og men man kunne så ikke få ret mange penge. Vi kunne kun få 23.000 at bygge for. Og vi fik i vide, hvis byggeomkostninger var over 30.000, så blev det sendt retur. Så ja, men det bevirkede, at vi kun kom til at sidde for 440 kroner ved halvår. Du tegnede så i hus og i gang med at bygge det? Ja, og ville være selvbygger, men det kunne ikke lade sig gøre. Det ord var ikke opfundet der i 1954-55. Det ord kendte de ikke. Man skulle håndværke til at sørge for, at det blev lavet ordentligt. Og det fandt det ud af, Ole? Det fandt ud af. Så jeg lavede en aftale med en murer, og så han skulle have bygget et hus til sig selv, og så et til mig. Og det gjorde vi den sommer. Vi lavede en aftale, at han fik 5 kroner i timen, og hjem min til 4. Og så byggede vi de to huse der, og så flyttede ind i dem året efter i 1957. Du har fortalt noget om, at det med skældene, det var lidt flydende dengang, hvad Højhjørne går. Ja, den historie. Det kan jeg godt fortælle, for da grunden til vores hus skulle udstykkes, så sendte jeg bud efter landingsbyer Lanken i Tostrup, og det var i februar måned, hvor der var hvidt overalt. Det var svært. Det var hvidt overalt, og grøften, som gik imellem Højhjørne går og min far, den var sløjfet for længe, den her. Min far lagde rør i, Christian Hansen betalte rørene, min far lagde dem ned, og så var der ikke noget ukrudt at samle den. Og jeg kan huske, så siger jeg langt, hvor er skælde henne? Ja, du skal tage sådan et flugt imellem det æbletræ, der står deroppe, og så den telefonsmast 200 meter derfra. Ja. Det er skælde, siger jeg så. Nå, siger jeg langt, så måler jeg det op efter det. Og han gik derud en form der, og stod pæl i og bank i der, i det hvide sne der. Og da han så var færdig, så sagde han, vil du ikke gå op til Christian Hansen og sige, at jeg skal komme ned og se, hvordan og godkendte skældpælene, inden vi sender videre til matrikeldirektoratet. Jo, det skal jeg nok. Og jeg gik op til Christian Hansen og sagde, vil du ikke med ned på marken og se skældpælene? Nej, sagde han så, du ved, hvor skælden er lige så godt som mig. Så der var ikke mere der. Det var godt naboskab. Ja, det var det i hvert fald. Det må man sige. Ja, det kan man sige. Altså, det, så. Men Ole, der var også noget med, da du flyttede ind i jeres hus, at du skulle have noget vand. Ja, altså, vi startede nede på marken, som sagt, med, og det var jo ligesom det lille hus ude på prægen, der var gode havre, og det høstede vi med en læger kørt hjem til køerne. Og så skulle vi finde noget vand. Og så jeg startede med at grave hul i jorden, og havde kun træsko, og i løbet af 3 dage, så var vi kommet 7 meter ned i jorden. Så lige pludselig en dag. Hvordan fik du jorden op? Ja, vi havde sat et træben, og så med et hjul i, og så 2 spande. En talje eller et eller andet? Ja, nej, bare et hjul. Det her lånt op på Højhjørne går også. Ja.
Og det er sådan smedjernshjul, så smeden havde lavet op i sig, og jeg har det for øvrigt endnu. Ja. Der skulle altså stole godt på ham, der trækker. Ja, tak op. Ja. Det var min lillebror, Kai. Ja, det er godt. Og så vi graver, og så havde vi ringene med ned, og da vi nåede 7 meter ned, så lige pludselig slog vandet op i bunden af brønden. Og så viste det sig, da jeg fik gravet ud der, det var eftermiddagen, at det var en sandover på 30 cm, som satte vand op. 3 meter. Du er nu der godt til sidst for at filtrere. Ja, for det var, vi har aldrig haft pletter på fliserne, eller sten i bunden af vandkedlen, eller nej, det har været pragtfuldt. Det var godt, og sæben skulle ikke så meget til for at vaske sig. Det var virkelig godt vand. Indtil de fandt ud af at undersøge det, så var der for mange bakterier i det, vi hentede for højt op i overfladen. Nå. Så det jeg kan se i dag som drikkevand, selvom vi har brugt det i 40 år. Nå, vi må ikke bruge det? Nej, vi må ikke bruge det. Vi fik indlagt kommunevand for 4-5 år siden. Nå. Og vi må kun bruge det til garderiet. Nå, ja. Det kan vi ikke. Nej, det kan vi ikke gøre noget ved. Vi har ikke fået dig gift endnu. Nej, vi blev gift i 1955. Og vi må lige have navnet på den udgående og forskellige data. Ja, det var Lilly Helbo hed hun fra, og var fra Assens, og var født i 1934. Og hun tog sig med til Sjælland der, og vi blev gift i Gamtofte på Fyn. Og så flyttede vi så til Sjælland, og så flyttede vi ned i huset over efter. Ja, så må vi lige have, vi må have nogle børn. Børn, ja, der er Lis, hun er født i 1955, og Bitter er født i 57, og Anne er født i 59, og Svend er født i 60. Det er drengen til sidst. Det sidste, ja. Ja. Så fik du dem. Så fik dem på plads. Så må du til at lave noget. Ja, så skulle jeg jo, vi havde fået bygget de to huse der, murens og så mit der, i efteråret 56, så skulle jeg finde noget arbejde, og jeg havde været ude på en trævarefabrik en måned tid, inden jeg kom ind og være soldat. Og han havde sagt til mig, at jeg kunne komme igen, hvis jeg ikke havde noget at lave, når jeg var været med soldatertjenten. Så jeg var ude og søge arbejde andre steder, men jeg var ikke noget at få, for dengang var der meget arbejdsløshed om vinteren. Så jeg tog ud til Kaplev og spurgte, om der noget arbejde, og jeg startede dagen efter. Og var meningen, at jeg ville være der kun om vinteren, så skulle jeg ud og være gartner eller ude ved byggeriet. Jeg skulle lave noget andet i hvert fald. Men han var så uregnet, så når vi nåede foråret, så satte han timelønnen op og gav mig en ekstra ugeløn, og så synes jeg ikke, jeg kunne være bekendt at rejse. Hvad laver I derude, Ole? Vi laver rundstokke, som er affaldstræer fra Junkers, og de blev sendt til England alle sammen. Og der var den fordel, at vi jo et af de få steder i Danmark, der holdt fri om lørdag. Så vi tog 48 timer på 5 dage. 9 timer nogle dage og 10 timer nogle dage. Og så havde man fri om lørdagen. Det her var et plus. Og det var plus for dig? Ja, for alt det, du kunne lave derhjemme? Ja, jeg kunne lave, ja. Og for andre. Vi skal lige bagatellere din far og mor. De boede stadigvæk på Tjørnholm, så? De boede stadig på Tjørnholm, ja. Og der var noget med, vejen blev ødelagt, både Ishøj Stationsvej eller ja. Ejendommene. Så skete der det, da Ishøj Stationsvej skulle anlægges, og motorvejen skulle anlægges, så blev ejendommen faktisk skåret midt over. Så ja, både på kryds og tværs, ikke? Nej, kun på kryds. Kun, ja. På Ishøj Stationsvej, den ligger på Højjørngårds jord. Vel, ja. Men motorvejen, den skar min fars jord midt over, så der blev 4 ton land på den ene side, og 7,5 på den anden side. Hvad blev det på din side? Ja, på strandsiden? På strandsiden, der blev det plantet skov, og det er faktisk... Ja, altså, kommunen overtog det så? Ja, altså, ja, kommunen overtog det, og så plantede de skov nogle år efter. Og det kan man sige, det er det yderste af Vestskoven. Det ender faktisk ved Ishøj Stationsvej. Og det er din forhave? Eller baghave? Det er min baghave, ja. Det er min skov. Dem, der ikke ved det, der kan jeg så sige, at der er ingen, der kan bo bedre end dig. Nej, det kan man. Du bor i en skov, og du har direkte adgang til den. Ja, ja. Det er man. Og der er ingen andre end mig, der rigtig kan komme til den heller. Nej. For der er ikke nogen stier. Nej. Nå, men der var du så nogle år der, 5 år? I 5 år i Kaplev, ja. Og så blev fabrikken solgt til en anden en, og så havde jeg så fundet ud af i mellemtiden, at jeg ville have bygget et drivhus derhjemme. Så jeg holdt op efter 5 år, og så holdt jeg fri en måned, og så byggede jeg det, eller 2 måneder, og byggede det drivhus hjemme på min fars jord. Jeg i mellemtiden købte et lille stykke jord af min far, så jeg var kommet op på 3500 kvadratmeter. Og så byggede jeg i 1962 det første drivhus på 200 kvadratmeter. Og så startede jeg igen om efteråret med at tage ud og var med at bygge drivhus hos Allan Hansen nede i Vandensbæk. Og var med at bygge drivhus i 5 år. Ja. Da de 5 år var gået, så blev du murarbejdsmand på det? Ja, fordi da de 5 år var gået, så havde vi så meget
der var så mange drivhusbyggerier i Sverige, så det passede ikke rigtigt med mit gartneri derhjemme, så jeg havde for lidt fritid derhjemme. Så derfor så holdt jeg op i, efter 5 år, og så blev jeg murarbejdsmand hos en murmester i Tostrup. Det var hos Frederik Leopold, jeg blev ansat, som var vores lokale murmester dengang. I Torslund, eller? Ja, i Torslund, men der arbejdede jeg en del sammen med Johan Sørensen i Tostrup. Og så lånte han mig ud til ham. Jeg blev lånt ud, jeg nåede aldrig nogensinde at arbejde for Frederik Leopold. Ja. Jeg var udlånt i 23 år. Ja. Så lavede du lidt andet, udvider hjemme noget pakrum og forskellige ting? Ja, altså så byggede jeg hvert år. Jeg byggede, i 62 byggede jeg det første drivhus, og i 63 der byggede jeg pakrum, og i 64 der pillede jeg drivhus ned og rejste op det hjemme også. Og i 65 der byggede jeg skorsten og fyrrum, og fik lagt varme ind. Hvordan varme? Hvor fik du kilden fra? Den købte jeg ned i Vandensbæk. Det var en gartner. Det var mens jeg byggede drivhus selvfølgelig. Og så sidder der en gartner, der siger til ham, så siger min kollega til mig, det var egentlig en kedel for dig, den der står der. Så siger jeg gartneren, vil du købe den, siger han så, for jeg har solgt den. Men jeg kunne godt tænke mig ham, der skulle have den, ikke han skulle have den alligevel. Fordi han vil kun give 5.000 for den, og den er meget mere værd. Og så jeg tog jeg hjem, og så ringede jeg til firmaet og sagde, hvad koster sådan en ny kedel? Det var kun 3 år gammel. 17.000, sagde de. Nej, jeg tænker så, sikkert røverkøb. Men Lille, hun ville ikke. Nej, sagde Lille, det er for mange penge. Det var kassemesteren. Ja, nej, sagde hun det. Men så kom min far samme aften ned på til min søns fødselsdag, og så siger Lille til min far, hvad har du gjort, farfar? Jeg havde taget den med hjem, sagde han. Og så hentede den det, så købte vi den næste dag. Ja, så godt. Ja. Det gjorde sådan set det. Ja. Ole, vi må tilbage med det centrale i sig, det er, at du var altså murarbejdsmand alle de år. Vi kan sådan set godt gå helt frem til 1990, eller hvornår? Ja, jeg holdt op det. Ja, det holdt op i det at være omkring 1990, jeg holdt op, ja. Ja, for, ja, som murarbejdsmand, ja. Så kom du lidt, fik du noget arbejde i Ishøj Kommune også? Ja, jeg manglede jo 4 måneder i at kunne få efterløn, fordi at, jeg havde været noget arbejdsløs der de sidste vinter der som murarbejdsmand. Og så kom jeg til Ishøj Kommune. De skulle bruge en til at stå for et støjskærm på volden over for Ilva. Og da de havde hørt, at jeg manglede nogle timer, så kom Ove Thomsen op og sagde til mig, om ikke lige var et job for mig, det der. Og så startede Ishøj Kommune der og var med til at lave støjskærmen. Og så bagefter tog vi ned og lavede udvidelsen kælderen til Ishøj Teater. Og da de 4 måneder var gået, så tog jeg hjem igen og så passede mit lille gardneri og så gik på efterløn. Så gik du på. Hvor taler vi om det her? Vi taler om 93. Ja. 94. 94. 94, ja. Jeg blev 60 år i 93. Så skal vi til at snakke noget om din have, så. Ja, altså, jeg har jo som sagt altid interesseret mig for have. Ikke? Du har en ret stor have, kan man godt sige, ja, at du har. Jeg har en ret stor have. Og i mange år, der sælgte vi jo grøntsager til grøntsager for det. Jeg har altid sagt, det var min hobby og konen og ungernes beskæftigelse. Arbejde. Så jeg har for det mest bygget og plantet, og så har de høstet afgrøderne, børnene og så Lille. Men efterhånden så blev Lille, hun blev mere dårlig, og så var det kun mig, der havde gartneriet, der ungerne rejste hjemmefra, der passede det. Vi har nok lige glemt lidt, hvordan det startede med stalter og salg, ikke? Dine børn der. Ja, det kom til. Prøv lige at fortælle, Ole. Ja, vi har altid plantet mange uplantningsplanter hjemme i vores have, og dem, der var tårer, dem forærer vi væk. Men så i 1971, så åbnede de Ishøj Stationsvej. Og så siger vores to yngste børn, far, må vi ikke sælge dem, vi har tårer os? Du kan da ikke komme derud? Jo, dengang der var det åbent. Dengang var Ishøj Stationsvej kun i 2 spor. Og der var udkørsel for os her til Stationsvejen. Det var der? Ja. Og det er med meningen, der er eksproprieret på hjørner af vores grund også. Men det første år, at det var åbent, der blev der slået 2 mennesker ihjel. Af cyklister. Så vedtog Ishøj Kommune, 20 har i vilde dyr, nu skal den lukkes, og så laver de den nuværende med trafiklys og det hele. Ja. Men som sagt, Svend og Anne, som var 10 og 11 dengang, de stillede sig op ude ved vejen med en kasse petunia. Og, der var penge i det? Kron stykke. Ja. Og så solgte de for 300 kroner første år. Og det var deres lompenge. Mere far. Og det bevirkede så af ja, i løbet af et års tid eller 2, så kom der aldrig noget skilt op mere ud i vejen. Nej. Og det har været virkelig sjovt i alle de år der, vi har. Var det de år, du rigtig anlagde din have med prydhave? Man kan godt sige, din prydhave. Ja, det er det, fordi at i 1988, der holdt vi op med at levere varer til Københavns Grøntorv. Fordi det var problemer med kommissionærer og alt det der.
Og samtidig så kom jeg til at gå mere hjemme. Og så fandt jeg ud af, at hvis vi laver sommerplanter, og så det i maj måned, så kunne jeg være gardner resten af året. Jamen, hvordan er året, hvor årstid begyndte du at lave de sommerplanter? Hvor årstid? Det startede, nu pelagonium, som du ja, er mange af. Vi startede jo 1. februar, satte varme på drivhuset, og så fik vi småplanter hjem fra Holland. Og dem hentede jeg. Hvad små? Altså pelagonium? Pelagonium spilder på, ja. Små pelagoner. Ja. Hvor store er det? Det store i den ja, størrelse her. Ja. Ja. Knap nok. Der, jo, lidt før, ja. Og dem hentede vi hjem der. Jeg startede altid den første uge i februar, og der fik jeg pelagonium hjem fra Holland. Og så hentede jeg forskellige småplanter, flittigliser og hvad det hedder, begonier og hvad det hedder alle sammen. Hver fast hver 14 dage inde på Grøntorv, de blev leveret derinde i kasser med småplanter. Og de sidste hold, vi hentede gerne 5-6 hold. Og det gik fantastisk godt. Ulla, det er ligesom killing med sødgrøden der. Ja. Men gryde ikke, og så vokser det. Vokser. Du kunne have den med at forstå på dig på en få kvadratmeter. Ja. Altså, så lavede jeg havde oprindeligt den store kedel, som vi snakker om før, den havde jeg jo stillet op, og den trak jo begge drivhusene og så beboelsen også. Men så kom oliekrisen i 74, og så skar vi beboelsen fra at lukke vandet af drivhusene om vinteren. Det var ikke til at betale sig at fyre. Og i 79, der skar vi det ene drivhus af med kedlen, og i 83, der nedlagde vi den store kedel, fordi i mellemtiden havde jeg fået fat i nogle små villafyr fra Tostrup af. Efterhånden, som de fik fjernvarme i Tostrup, så blev de kedler til års. Dem fik jeg gratis. Så jeg fik fat i 3 små kedler og delte min drivhus op i 3 sektioner. Og så startede jeg i den ene sektion. Med et fyr? Med et fyr, ja. Og der, når jeg så ikke kunne have planterne der, så startede jeg i den næste sektion. Og så når vi nåede en uge ind i marts måned, så satte jeg varme på det store drivhus, og så fyldte vi helt ud der. Ja. Og så gik der ikke noget spildvarme til, for alene opvarmning af kedlen og varmekalder, det var 200-300 kroner om dagen, som der var lige uden blå luft. Så nu fik vi... Vi skal lige have en del meget god historie også. Du bor i en skov der, og der ligger der flyder med træ alle mulige steder. Og der er også en affaldsplads. Ja, genbrugsplads. Ja, altså Ishøj Kommunes genbrugsplads ligger cirka 200 meter fra mig. Og den kan jeg komme til bagom skoven. Det er brænden, vi skal have fat i nu. Det er brænden, vi skal have fat i. Og op igennem 80'erne, inden kommunen begyndte at sortere det, og, det hentede jeg brænde, for jeg fik sat en tokammerkedel op i 70'erne, og fra 1981, der i mange år hentede jeg 20 rummeter brænde nede på kommunens genbrugsplads. De satte jo bare en testing til en gang imellem, når der var en bunk dernede. Det kunne du gøre bedre. Det kunne jeg gøre bedre. Så jeg kørte det hjem, og indtil så omkring, det var sidst i 80'erne, der begyndte kommunen så at sortere det, og det blev forbudt at brænde af. Og så blev alle, træer, det blev dengang brændt med alting, både trykken på det alt muligt, det var lige meget jo. Men så blev det sorteret sådan, så det trykken på det træ, det blev kørt til Avedøre eller til en forbrændingsanstalt. Og så der blev så de sidste 10 år har der ikke været noget træ hen på kommunens plads, og det synes jeg er kommunens egne ansatte, de er også blevet flinkere til at sortere træet, og så ikke der kommer mere ned på den genbrugsplads end der skal slås i stykker. Men du har haft godt gavn der, hvor du bor, og genbrugspladsen med... Ja, også skoven, fordi kommunens folk er jo ikke så flinke til at samle træet op. Der har været... Men det er du, Ole. Det er jeg, så jeg har... Når kommunens folk har samlet træet op om vinteren, så går jeg ud og samler op i august, september og sommeren efter. Ja. Og så kan jeg næsten fyre gratis. Nu er vi tilbage til alle de småplanter. De har det varme der, ikke? Ja, nu er varmen til småplanterne, der bruger jeg olie. Fordi der kan jeg trække udgifterne fra, og man giver jo ikke ret meget for 1000 liter olie, når først udgiften er pillet fra. Brændet, det bruger jeg kun inde i beboelsen, hvor jeg kan få lidt økonomisk gavn af det. Hvornår begyndte du så at sælge hjemme, eller har gjort det alle årene? Altså? Ja, vi begyndte som sagt... Og hvornår gør du det? Vi begyndte at sælge omkring fra først. Vi begyndte at sælge fra omkring 1. maj. Jeg har hørt nu om nogle gange, de er tosset på dig, for de vil op og hente gurkplanter til... Nå, men altså... Så bliver de sendt hjem igen, de kan ikke få noget. Hvordan kan det være? Jamen, det stammer af, at i starten, da vi selv satte sommerplanter, der havde vi så travlt, så der startede vi ikke før den 15. maj. Og vi kunne sagtens nå at sælge de planter, vi lavede. Jamen, der var noget med forsvær, at du ville ikke... Ja, kulde, og så sendte jeg, så sagde jeg folk, vi skal nu... Nej, ikke tale om. Ja, gurkplanter, ja, de kommer... Vi har gurkplanter, det er før... Jeg har været udsat for, at de kom i posten, og vi lavede gurkplanter, fordi jeg sendte dem lidt billigere hjem igen. Så jeg har fået ord for, at jeg var en tosset gardner, ikke da jeg ville sælge mine planter. Og nu skal vi til at virkelig plante din have til derhjemme. Ja. Altså, så startede jeg i 1990, startede med. Jeg har altid plantet mange uplantede planter, flere tusind kan man godt sige.
Men ja, den du har lavet selv? Den blev lavet selv, ja, og haft mange, ja. Men så fandt jeg ud af, at jeg godt kunne tænke mig at lave en surbundshave af rhododendron og andre surbundsplanter. Og det startede så med i 1990 at grave jorden af og så lave plastik under og fylde op med blanding af spagnum og kompost. Og det har jeg, og så efterhånden så, ja, samtidig med det, så var jeg ude at lave nogle indkørsler for folk. Og de skulle have skiftet deres fliser ud. De fliser, dem tog jeg med hjem og lagde hjemme i min have, for de var gode nok til mig. Så alle de fliser, jeg har ligger hjemme, det er genbrug fra indkørsler og andre haver, jeg laver for folk. Men så begyndte jeg at plante i 90, og har faktisk plantet næsten lavet lidt af have om hvert år siden, kan man godt sige. Jeg ser, du har nogle... Er det træpioner? Hvad er det for noget? Ja, træpioner, det er jo... Ja, træpioner, det er jo en plante, der stammer fra Kina. Og alle mennesker kender almindelige staudepioner, silkepioner og bunderoser. Det fører et utroligt skønne blomster. Ja, ja, det er det. Og så har de også en træpioner. Den er jeg faldet lidt over, for det siger navnet selv, træ. Og de kan blive op til 2,5 meter høje her i Danmark. Altså mange år gammel? Ja, de kan blive... Flere hundrede år gamle. De kan blive 200 år gamle, 100 år gamle. Hvor gamle er dine hjemme i haven? Ej, de er 10-12 år gamle. Og, hvor høje er de, tror du? De er et par meter deromkring. Og det er nogle frø. Det har som regel været den ældste af mine piger, der har gerne startet med de ting, jeg er faldet over. Hun kom med nogle frø. Hun havde fået en træpøvn af, og den havde hun sat hjemme i haven. Og så havde jeg sat frø, og så kom hun hjem og gav mig nogle frø, og dem så jeg. Og det blev til træp. De skal ikke 2 år i jorden. Men ellers så gror de jo godt. Er sådan en, jeg har fået af dig? Ja. Ja, det vil jeg klæde. og så plantede jeg dem nu, og de gror et mohut. Ja. Og det er en gul en, den der er sået selv, men så går man, bliver man bit af det, og så begynder man at læse. Og... Jeg hører, du har, Lars, I ser, du har en meget fin bog om det. Ja, jeg har en bog, der hedder sådan en tyk pævnbog, som også jeg har fået en af mine piger selvfølgelig. Og der fandt jeg ud af, at der var nogle, de stammer som regel fra Kina, og der var nogle meget fine sorter fra Kina, så... Jeg fandt ud af, at der var en i Finland, der havde en ret på at importere træpioner fra Kina, så nu har jeg efterhånden fået 20 forskellige farver derfra. Du skal altså handle med ham for at få dem? Ja, jeg kan ikke få dem direkte fra Kina. Hvad er den billigste, du har købt? Ja, den har fået gratis. Hvad er den dyreste? Dyreste, det er 600 kroner. Ja. Det er noget for en... Ja, en plante. Og jeg har blandt andet også fået en... I år, der fik jeg en silkepion. Sidste år, ja. En dobbelt gul. Det er også sjældent. Den må da give 600 kroner for os. Den er jeg spændt på, hvordan den kommer til at se ud. Det vidner noget om din interesse. Ja, altså jeg har det... Hvis du jeg, offer de penge, der skal offer de penge, det koster. Ja. Altså, og det er enten det er rhododendron, eller det er træpioner, eller magnolia for eksempel. Magnolia har jeg 11 forskellige, og jeg har lige fået en til også, en ny en også. Og så for øjeblikket er jeg ved at lave et bed med mange forskellige juleroser, måske en 500 stykker. Og så har jeg lige få en kasse fuld hjem. Jeg handler med en planteskole oppe i Skotland, som har mig inden for surbund. Der har jeg fået en kasse blå Mekonopsis, blå valmue og rød. Altså, den er fantastisk flot. Du har skrevet det latinske navn der. Ja, det interesserer en, det kan man nok huske. Men altså, der er jeg ved at lave et bid med de der forskellige tibetiske valmuer, både blå og de findes også i røde. Dem folk kender mest, det er den blå. Og så har jeg ellers, jeg har vel et par hundrede, ja, det har jeg nok. Rhododendron og azalea, og så har jeg, det er de historiske roser, har jeg også derhjemme, og så er jeg bidt af camellia. Camellia-dæm. Og så har jeg, hortensia har jeg til mange af også, også en 30-40 stykker, og så, ja, og alle andre sådan sjove ting, hvad man kan få fat i. Mange af de ting, du har lavet, hvis du har lavet overproduktion, ikke de er solgt, så ved en bestemt dato, så planter du nogen selv. Ja, altså, det er jo... Er det begonier, du har masser af? Ja, begonier er bidag også, kan man godt sige. Der har jeg den lille, der hedder flamboyant, som er rød, og dem har jeg, sætter jeg en 1700 stykker af derhjemme omkring. Vi andre køber 3-4 stykker. Og så de dobbelte knolde, dem har jeg også... Det var der også en 3-4 stykker af. 3-400 stykker af. Så. Ole, du har også et specielt pæretræ, du købte engang. Oppe i Kalamborg. Hvad var det for noget? Nå ja, det var nu æbletræ. Det var æbletræ. Ja. Det var min kone Lille, hun ville godt have en misselten. Og så ser jeg i havebladet, hov, der er Kalamborg Planteskole, de aroterer med misseltener på. Og så, det er min... altså podet ind på inden du ja, får den? Ja,
Og jeg ringede op til manden, der sagde, jamen vi kommer. Så vi kørte op til Kalundborg efter et æbletræ med misselten på. Hvad kostede det? Vi gav, ja, da jeg hørte, at jeg var gardner, så fik jeg, jeg tror, det var 400 kroner. Det var, ja, nå. Men det, er vigtigt, det mest ærgerlige var jo, at så lige pludselig gik det ud. Og så kunne vi ikke forstå det. Så var det musene, de havde et. De havde et bark rundt omkring, ja. 30 millioner for det der gode, hvad hedder det, efer rundt omkring. Så har de boet der, og så har de levet af barken en vinter, ja. Der. Men jeg var så heldig selv, at jeg havde boet til på et andet. Så jo, så det købte vi til Kalundborg. Nu vil vi tale om alle de pragtfulde ting, du har i haven, men du har også noget lidt gardnerjord. Har du kartofler for eksempel? Ja, altså, vi har altid... Er det det, du har? Ja, det ved du har, men ja, vi har altid dyrket de der grøntsager, vi skal have de forskellige. Jamen, prøv lige at fortælle om kartofler. Ja, kartofler, det lægger vi til spiring nu her i marts måned, ikke sandt? Og så sætter vi dem i gang i april. Eller du har et eller andet dække? Ja, så kan man købe de der fiber, du lægger over. For så kommer de 14 dage før. Og det kan han være, der har det have. De kan købe sådan et stykke fiberdug i en planteskole og lægge over, og så får de kartofler 14 dage før. Og hvor mere har du i haven? Ja, så har vi jordbær, massevis af jordbær og massevis af hindbær. Og så dyrker vi ærter og den lille smule gulrødder. Vil det sige, at dine børn de er meget glade for alt det? Ja, for jeg holder dem der med kartofler, de to af dem i hvert fald. Og desuden så blander også blomkål og spidskål hvert år. Ja. Og så dyrker jeg meloner, det ved du, det kender du. Det skal vi lige høre, det var lige det, jeg var inde på. Du har dyrket meloner, efter du er færdig med at sælge. Ja, altså, jeg har altid dyrket meloner lige fra dreng af, og havde ikke så meget held med det som dreng. Men så var jeg så heldig stille af det første år, jeg havde drivhuset, jeg kunne ikke få nogen tomatplanter, og så plantede jeg meloner i, og det gav styrtende. Jeg legede et bistad, og siden har jeg været helt bit af meloner. Jamen, lad mig lige høre den meget sjove historie, det der sker sidst på sommeren med din overproduktion. Nej, men nu efter, så planter jeg laver gerne, nu tager jeg 25 spande, og det fylder jeg med jord, og så planter jeg melonplant i hver. Og så går jeg og leger bi, de her bestøver dem, og de kommer jo på en gang alle sammen næsten. Og da man ikke kan spise mere end en om dagen, så er man nødt til at putte nogen ind i bilen, og så kører jeg en tur rundt i Ishøj Kommune. Hvor kører du hen? Næst til stranden, der er Ole og Viggo og Stine og Hans og hvad hedder det, Kurt derfor. Og så kører jeg tur til Ishøj, der får Ebbe, som har haft mit barndomshjem, og Jens Olsen og på Klein op på Mærkegården, og Jens Otto op i Torslund, og så til Torsten, hvor vi engang op hos et par familier eller tre deroppe også. Og så får du en historie, eller? Ja, så får vi snakket lidt, og ja, jeg får... Det er meget gode ting. Ole, tiden går her, voldsomt her, ikke? Nu er alle de år gået her. Hvor mange... Du har fire børn, har jeg forstået, ikke? Ja. Hvor mange børnebørn har du? Ja, 7! Og ja, vi har 7 børnebørn, og vi har lige holdt guldbryllup. Tillykke med det. Ja. Jeg var selv med om morgenen der. Ja. Der er nu med, der er en af børnebørn, der er nede på den anden side af jorden. Ja, et af mine børnebørn, han er på udveksling i Vestaustralien i Perth. Ja. Og han skal være det nede et år. Ja. Og han er vældig glad for at være nede, og han er så heldig, så han var en god svømmer hjemme, men han er altså, han er udtalt til australiske mesterskaber. Ole? Han er sammen med kronprinsen dernede, det var i orden. Ja, ja. Ole, hvordan er det med helbredet her i 2005? Mit har det godt. Jeg kan godt mærke, at jeg har en del slik i de forskellige, men ellers så skal jeg ikke klage i hvert fald. Jeg kan lave de ting, som jeg synes endnu, selvom jeg bliver træt. Men og Lille går og lider derhjemme? Lille har det ikke godt, nej. Det har vi ikke. Det er sådan set. Det... Ole, hvad er dine ønsker for fremtiden? Det er sådan, jeg har ikke andet, jeg må stadigvæk gå derhjemme og have lov til at... og bo på min lille garderi. Og jeg håber, at du kommer ud med melonen en gang imellem. Ja, det gør vi nok. Vi har da masser af frø. Ole, nu er der gået 59 minutter der. Så nu må det være det sidste ord. Ja. Vi siger tak til Ole for denne gang, og vi laver nyt portræt om en måneds tid. Tak for denne gang. Skål, Ole.